I dag skal vi have noget om de doer. Jeg har hvem derhjemme. Hvad laver du? Jeg reklamerer bare for dine diller. Jeg har en dildo. Den er stor, den er grøn, og den er lilla. Godt nok, dreng, hva'? Skal jeg knippe dig i røven? Det kan du da godt. Nej. Halløj, så fister. Jeg får negle med dille. Jeg skal tisse i min grønne dildodragt. Ej, der er en, der har tisset juicen. Ej, jeg tror også, det er ham idrætslæreren der. Det er jo sikkert dig, din bøsse svin. Det er pække, det. Hvad? Ej, hvad er det, I ikke forstår? Er I dumme eller hvad? Så skal du bare ikke tale til mig. Jeg har en lang diller. Jeg har ikke været mig hver dag. Det kan jeg altså godt lugte. Puha. Mener du det? Ja, altså. Nuder! Det sagde du bare ikke. hvor er du dum i dit ansigt. Ej, undskyld mig. Er det lidt overvægt det her? Ej, virkelig? Det har jeg ikke lagt mærke til.